Jeg hedder Lasse. Jeg arbejder som sales manager for Pure Lakrids. Jeg har salgsområderne Sjælland, Lolland-Falster, København og Bornholm. Mit arbejde går ud på, at jeg skal selvfølgelig servicere alle mine kunder i hele mit salgsområde. Jeg skal ud og skaffe nye kunder til Pure, og udover det, så er det også mig, der leverer varerne. Pure Lakridsshot er Danmarks absolut bedste lakridsshot. Lavet på ægte lakrids, lavet helt fra bunden af. Det er vores eget produkt. Det er et produkt, som man kan lide at drikke. Pure Lakrids er til alle og enhver. Det er til de personer, der kunne tænke sig at sidde og nyde en lille cocktail i sofaen. Men det er også til de folk, som gerne vil fyre den af ud på diskotekerne og barerne. Så det er til alle og enhver, der kan lide et lækkert produkt. Hele ideen startede med ideologien om at lave Danmarks bedste lakridsshot. Anders og Lasse, som er opfinderne bag produktet, slog sig sammen og proppede Lasse ned i en kælder. Lasse han er tidligere danmarksmester i cocktails på smag. Han fik en masse rigtige råvarer at arbejde med, og 14 dage efter kom han op med produktet på en flot flaske. Så det er ønsket om at lave et lakridsshot, som smager bedre end alle de andre produkter, der er på markedet. Pure Lakrids kan købes i specialbutikker rundt omkring i hele Danmark, og så kan det selvfølgelig købes på diskoteker og værtshus, bodegaer, hvor det bliver jo selvfølgelig skænket som en shot, men i butikkerne kan man købe hele flasken. Så hvis man kan lide at nyde et produkt, som smager godt, som er høj kvalitet og som går lige ind i tidens trend, så er det Pure Lakrids, du skal drikke.